Rune Kjeldsen. Vi sidder i en gårdhave, Peter Gift i Aarhus. Du skal spille med Poul Krebs i aften under Aarhus Festuge, et eller andet sted ude på den nye Aarhus Øst. Og det, jeg tænkte at spørge dig om først, det er, hvem og hvor mange er det nu, du spiller med for tiden? Og nu ser jeg Poul Krebs. Ham spiller du med og er en del af hans band. Men jeg har faktisk ikke spillet med ham hele sommeren, fordi at jeg stort set kun har spillet med C.V. Jørgensen den her sommer. Og der er ikke rigtig blevet, altså det har ligesom lagt beslag på de fleste weekender, så det har været svært at få tid til andet. Men nu, ja, så jeg har fået lov til at have en afløser med Poul, og ja, med Savage Rose og med Hush og ja, med de andre bands, jeg ellers har spillet med. Og nu er jeg så tilbage her. Nu har vi to jobs tilbage med Carsten, og så begynder det stille og roligt. Jerngrebet er løsnet sig her. Så nu har vi lige et par dage med Poul, og så ja, og så er der faktisk ikke mere. Men jeg håber da, at der er... Bliver du så arbejdsløs? Jamen, det er stort set. Altså, jeg vil faktisk sige, at jeg er blevet fyret fra Savage Rose. Hun kunne ikke lige overskue flere afløser frem og tilbage. Der har også været mange afløser på keyboardfronten. Ja, og det vidste jeg jo godt, at var en risiko at løbe. Ikke? Men altså, nu prioriterede jeg det her CV. Det er jo ikke et... I er ikke uvenner. Vi mødte stadig til hendes 70-års fødselsdag for nylig. Ja, ja, bestemt. Ej, mere fyret er der heller ikke. Nej. Der er god stemning, men altså, det er jo... Ja. Det er, hvad der sker, ikke? Altså, men det er jo ikke, de hænger ikke på træerne, de der C.V. Jørgensen-turnerer. Altså, det er bare om at stige på, når man får sådan et tilbud, synes jeg. Lad os lige tage dem, du lige spiller med nu. Krebs, hvad er det fede ved at spille med Krebs? Krebs, det synes jeg bare er super skægt som musiker, fordi han er så omstillingsparat og legesyg. Det er sådan en... Det er meget åben musik, og man kan sådan få lov til at præge det på dagsformen. Altså, hvor imod andre artister, der rendyrker man det lidt mere og går lidt mere efter sådan en stram form. Og hvor med Poul, der er det sådan meget... altså, han tjener lidt på det der... Det der lejende tilgang til musikken, hvor det ligesom bliver... Ja, bliver sådan en... Ja, en jam, ikke? En styret jam på en eller anden måde, og det er jo super skægt som musiker. Jeg ved ikke, om du kan se ud blandt publikum for alt scenelyset, men jeg vil bare sige, der er så mange dejlige, der er så dejlige mange kvinder blandt publikum, når det er Poul Krebs. Ja, det må man sige. Ja, det kan de godt bruge til noget. Carsten, CV, altså, du behøver næsten ikke at sige noget om, hvor fantastisk det er at spille med ham, men so far, hvordan er det gået for dig? Jamen, jeg synes faktisk, det er gået over al forventning, hvis jeg selv må have lov til at sige det. Ej, jeg synes, det har været en fantastisk rejse. Altså, vi startede jo for over et år siden med at øve, og så har vi jo øvet en hel masse numre, som ikke er kommet med på turen, og bare få lov til at, ligesom at dykke stille og roligt ind i de der sange der. Det er jo fantastisk. Jeg har ikke set jer siden i juni. Er I begyndt at spille nogle af de andre numre, I har øvet, eller kører I samme sæt endnu på de sidste koncerter? Ej, ja, det er meget det samme. Altså, jeg tror, der er en eller anden... Altså, det er jo sådan en helt anden tilgang, som også har været rigtig fed. Altså, en anden tilgang end Poul's, hvor det er sådan mere... Altså, man sådan destillerer og rendyrker, og til sidst så har man sådan en meget klar... måde at spille numrene på, det er lidt sværere at skifte ud sådan lige på den måde. Altså, så det har faktisk været det samme sæt, vi har spillet hele sommeren. Vi smed lige et på i Randers for et par uger siden. Men ellers har det faktisk været det samme hele sommeren. Det er det, jeg vil kalde den måde, jeg spiller på. Jeg har set tre af koncerten. Det er ren sind. Men du er så den nye dreng i klassen, altså to af dem, de har spillet med ham siden 70'erne, og så Gustav Lundgren kom ind for 20 år siden, så at komme ind som ny der, og hvordan ja. Er det? Jamen det var da lidt,
nervepirrende til at starte med, synes jeg. Altså, jeg havde da lige et par... Altså, omkring debuten der i foråret, der synes jeg, at der var lidt meget projektørlys på mig. Og, altså, det var en lidt en tung guitar-arv at løfte. Men altså... Det var bare at knive ballerne sammen og håbe på det bedste. Altså, og, jeg synes, jeg er glad for den måde, vi har arrangeret numrene på. Jeg synes, det lyder fedt. Så der var, altså, så, ja, så der var, så. Efter et par jobs, så kunne du også begynde at nyde altså, den folkets kærlighed, som bruser op mod jer på scenen, og selvfølgelig mest mod Carsten eller CV. Ja, det var ret fantastisk på de der indendørs koncerter, hvor man kunne bare mærke det der undertryk, der havde bygget op igennem de sidste 8 år. Og ja, det var fedt. Altså, det var både fantastisk, og det var også sådan lidt voldsomt, ikke? Fordi det er jo trods alt bare nogle sange, og en sanger og noget, et band, der står og spiller musik. Det er jo ikke altså på den måde, at det himmelske lys, der lyser ned i... Altså, det vil nogen måske mene. Nej, det var det, jeg skulle til at sige. Det er jeg sgu ikke enig med dig. Der er ikke noget, der hedder bare, når det ser vi i Jørgensen. Nej, men, jeg mener bare, det har været rigtig fedt for os at få nogle koncerter ind under huden og ligesom... Og bare spille og ligesom kunne være lidt fri i det. Og det synes jeg har været rigtig, rigtig sjovt. Altså, og en fantastisk sommer, altså det har jo været genial festival vejr, ikke? Og simpelthen så fedt at spille. Jeg så lige, da I spillede på Northside, der så jeg forsangeren i regnfrak på scenen, ellers så har der været tørt og solskin hele sommeren, hvor I har spillet udendørs, har det ikke? Ja, var det ikke Smukfest? Var det Smukfest? Ja, det tror jeg nok. Ja. Ja, jo, men jo, det var, men vi, det var, der var en lille smule støvregn, men ellers har det sgu været fuldstændig perfekt vejr. Det har nærmest været for varmt nogle gange. Altså på Heartland, der stod min... Jeg har sådan en gammel Fender-forstærker fra 50'erne, som det kunne sgu ikke lide. Altså der var 50 grader på scenen eller sådan noget. Den stod bare og brølede som en løve der. Sådan en periode. Det nåede ikke at begynde at ryge eller dampe? Nej, men det var... Altså Neil Young, han har jo... Han spiller også på sådan nogle... Han har også nogle blæser på, for at de ikke skal stå og lave det der nummer der, ikke? Men det havde jeg aldrig prøvet før, at den begyndte. Det var sådan en lille smule frustrerende, når man stod der i menneskemylderet. Ja, vi skal lige have Savage Rose, som du nu er ude af, men var med i, jeg skal ikke huske, hvor mange år, men altså 10 år med Savage Rose, med Anisette og hele holdet med Pelle Hjort og Anders Holm og hvem der nu har været bassister. Hvordan var det? Jamen, det har da været en fantastisk tid, altså det må jeg sige, altså hun er jo en naturkraft, altså det er sådan en meget, ja, nærmest sådan shamanistisk måde at gribe musikken an på, altså det er helt fysisk, altså, og man kan, altså der er virkelig stået bare og måtte, jeg kan huske, da vi spillede på gamle scene i foråret sidste år, hvor jeg bare måtte, altså stod, hvor der var nummer, jeg ikke var med på, hvor jeg stod og bare tårerne trillede bare ned af kinderne. Altså hun har en eller anden måde og en forbindelse ind til et eller andet, som er meget, meget svært at sætte ord på, og som gør, at man bare bliver fuldstændig afvæbnet. Altså hun er ret fantastisk. Jeg græder næsten hver gang jeg til Savage Rose koncert, og første gang, det er lidt over 50 år siden her i Aarhus. Og så det, jeg har lagt mærke til med det hold, hvor du var med. Altså, jeg har sjældent set sådan musikere sådan være så kærlige og komme hen og give krammer, når der fyrer den fed solo af, så det så ud som, at du var med i et rigtig godt kammeratskab der. Ja, bestemt. Altså, det var super fedt. Altså, der var en rigtig sød historie, som... Også fra crewet, ikke? Altså det gælder jo det samme, ikke? Altså hvor at vi havde en afløser, en ny monitormand med på en festival, som stod og mixede musikken der stille og roligt, og så spillede vi en eller anden ballade, og så
kiggede over på ham, så kunne man bare se, så stod han bare sådan fuldstændig taget med bukserne nede, og tårerne trillede bare ned af kinderne på ham, mens han stod der og sådan. Og så kom baggearsmanden hen til ham og klappede ham på skulderen og sagde, så det gør ikke noget, vi har alle sammen været der. Altså sådan to voksne mænd, der mødes i blødende hjerte. Det var sgu meget cute, altså.